På Tåsinge, langt ude på landet, har et ægtepar opført en usædvanlig lade lige ved siden af deres stråtækte skovløberhus. Laden er et gymnastikhus, og det strømmer allerede ind med motionister, både ældre og helt små. Det er stadig forårskøligt, men inde i det nyindviede gymnastikhus på Tåsinge er der lunt i varmvandsbassinet. Her skal lille Tilde boldre sig fremover. Jeg synes, det ser så skønt ud i de omgivelser her. Der er rolige og trygge rammer. Sådan en lille læn her. Ved siden af har Lene og Else også fået varmen. Jeg synes, det er så dejligt. For det første, det er ikke så stort. Og vi snakker lidt sammen, og så er der jo en vidunderlig udsigt. Vi er langt ude på landet. Her for enden af Vognes Skovvej har en erfaren gymnastikinstruktør og hendes arkitektmand opført deres drøm af et gymnastikhus med adgang fra privaten og direkte kig til naturen. Når vi kommer til huset, det er sådan en slynge bevægelse i landskabet, og så møder vi endelig en gavl, som er lukket, og så skal man gøre en indsats for at komme ind. Når man så kommer ind, hvor husene er koblet sammen, så åbner huset sig ud til vandet, og så får man det der med, oh, wow, det var da et spændende sted. Vi er så langt ude på landet, så folk, der egentlig ikke ønsker måske at dyrke motion, hvor man bliver set for meget, det er måske nyt for dem. De har ikke prøvet det før, men vil gerne ud og motionere og få pulsen op, som jo nu pludselig er så moderne i tiden. Ret dig nu op, fru Else. Ja. Ja, det er faktisk godt. Du sidder flot der, Else. Bodil Brems har dyrket gymnastik i over 40 år, både på eliteplan, som instruktør og som leder. For 7 år siden begyndte hun også at have små hold derhjemme på loftet i den ombyggede stald. Hold balancen! Zoom maven ind! Spænd ballerne! Efter et par år blev de første motionsmaskiner indkøbt, og så kom ideen til at opføre en ny lade, et anderledes gymnastikhus med kodeord som ro, tryghed og behagelige omgivelser. For det første så er det på mindre hold, tingene foregår. Ofte så kommer de måske for at dyrke vandgymnastik, men finder ud af, at her der kan jeg også gå ind og træne motionsmaskiner, som jo er ganske nyt for dem. Dem, der kommer, dem lærer man jo at kende, og nu lider jeg jo ikke af flokmentalitet, så det er helt fint, og så snakker vi. Og snakker og snakker. Kunne du selv finde på at dyrke motion sådan et sted som det her? Det kunne jeg også. Det kunne jeg bedre tænke mig. Jeg synes, det har lidt mere sjæl og charme end nogle af de andre fitnesscentre, der findes rundt omkring. Selvom husets omdrejningspunkt er gymnastikken, så er varmvandsbassinet husets midtpunkt. Og her er det husets fysioterapeut, der sætter bevægelser i gang hos både unge og ældre. Folk har rigtig, rigtig godt glæde af vandet, ikke? Og kombinere det måske med at være i vandet og være på ryghold eller efterfødselshold, ikke? Også, eller gå i maskinerne, ikke? Også, så man får forskellige træningsmuligheder. Bodil har jo været min gymnastiklærer i 14 år i Longense. Og så da hun begyndte på det her år, så synes vi, at vi er over at se, hvad hun laver herovre. Og så blev det vandgymnastik nu. Det ser jo lækkert ud alle sammen, og faciliteterne er i orden, ikke? Så det er jo fint. Men kunne I ikke slippe for at køre så langt fra Langeland? Var der ikke nogen steder tættere på, I kunne dyrke noget motion? Ikke af samme art. Det kan vi jo ikke på Langeland. Det findes ikke simpelthen. Der er kælet for detaljerne og tænkt over indretningen. Selv fra husets dampbad og sauna er der udsigt til naturen. Og man kigger ud over vandet. Der har både det, man er i vand, og man kigger ud på vand, og man har ligesom et samspil mellem natur og den aktivitet, man har. Og så kan man sige, at det der med at gøre en indsats for at få en oplevelse, det hænger også meget godt sammen med træning. Men man skal gøre en indsats, så bagefter så får man det fedt, jo. Bodil Brems gymnastikhus blev så småt taget i brug ved årsskiftet, varmvandsbadet officielt for en måneds tid siden. Og flere og flere brugere og foreninger kommer til måned for måned. De kommer en radius fra 45 km.
Så afstanden i dag betyder ikke så meget. Og som en sagde til mig, hvis jeg vil ud og spille golf, så må jeg købe, hvor golfbanen er. Jeg har ikke nogen idé om, det skal være større, end det er. Visse tidspunkter i døgnet, der er rigeligt mange mennesker herude. Og det er jo så vores opgave at prøve at fordele sådan alle. Stadigvæk synes, at det er rart at komme, og der er ro omkring det, selvom der er mennesker i huset hele tiden. Og sådan var programmet fra os denne pragtfulde søndag i april, hvor køerne blev lukket på græs. God aften.